De nominerede til årets leder er... Tommy Lauritsen er formand for Fynslund Boldklub. Siden han trådte til, har han formået at skabe en kultur med samhørighed og struktur, som får klubben til at hænge sammen. Tommy formåede under corona at arrangere en showkamp mod Old Boys landsholdet, som var et kæmpe tilløbsstykke. Tommy holdt hovedet koldt og fik afviklet et vellykket arrangement, som satte Fynslund på landkortet. Jens Peter Ravn har i mere end 40 år været leder af Hejls Idrætsforenings herrehold. Et hold for mænd i alle aldre, som trofast møder op for at forrøre de muskler, som de ikke vidste, de havde. De kommer troligt, fordi Jens Peter har formået at skabe et fællesskab, hvor alle føler sig velkomne, og hvor der er plads til grin og drillerier. Og så vækker herreholdet altid stor jubel til foreningens gymnastikopvisning. Lone Anneberg Mikkelsen varetager et hav af forskellige roller i Kolding Badminton Klub. Hun er presseansvarlig, koordinator for eliteafdelingen og tovholder på et væld af arrangementer. Hun passer troligt sine pligter i bestyrelsen og giver altid en hånd med, når der er brug for det. Om det er tøjprøvning eller kagebaning. Lone er definitionen på et rigtigt foreningsmenneske.